Hvordan hun kan gøre det? De er meget, meget flotte. Men det er altså meget. Det er en streng i kjolen. Det er sjovt. Det var et land, som jeg... Eller et kontinent, som... Der har jeg ikke sådan... Det kunne jeg ikke tænke mig. Og det har han altid været meget tiltrukket af. Ja, det har jeg slet ikke. Nå, din bror? Ja, jeg vil videre og lære dem om biodynamisk landbrug og sådan noget. Nå. Ja, hvis Martin siger, at han måske er høj før jul, så skal du nok heller have noget. Jeg sagde til ham, det er altså enten udgangen af året eller til sommer. Sagde jeg, for jeg kommer altså ned med. Det er rigtig trist. Og hvem skal man så bruge? Hvem er det så? Der er en fodforretning i Esbjerg. Den har jeg godt nok ikke været så glad for. De er også dyre. Og de har slet ikke det her. Patroner og sådan noget. Jeg ved, man skulle købe et ekstra sæt, både en sort og en farveliggende. Hvis man bare ikke tager hul på det. Det kan du sagtens. Det tror jeg bare.